Skal jeg holde Carla? Ja. Okay. Nu er vi lige ude og gå tur, og Amalie er ved at øve sig i at cykle på Sofias cykel. Det er derfor, den er lidt lille. Jamen, jeg har ikke nogen selv, men de skal jo også lige lære det. Skal jeg lige hjælpe dig med at skubbe dig i gang? Så. Tag lige hunden, skat. Hvad så til hunden? Ja, jeg hjælper dig lige i gang, Malle. Så må du lige prøve. Nej, du skal træde rundt og rundt og rundt og rundt. Okay? Prøv at bremse den anden vej, skat. Sådan. Så kører du til og drejer rundt. Kom så. Flot, Malle. Ja, det er lidt svært. Man skal simpelthen øve sig. Ja. Prøv igen, skat. Der er igen for en at øve sig, øve sig, øve sig. Det måtte vi andre også. Vi små. Vi øvede og øvede og øvede, til vi kunne det. Skal jeg holde Carla? Vil du skubbe Amalie lidt i gang? Okay, skat. Nej, I skal ikke græde, skat. Her, så hold lige Carla, Sofia. Så hjælper jeg lige Amalie. Amalie, prøv at høre her. Prøv at kigge på min finger, hvis du drejer rundt i en firkant. Okay, jeg hjælper lige i gang. Nej, jeg hjælper dig i gang. Så. Og så kør op ad bakken, skat. Og så kør for fart på. Op ad bakken. Op ad bakken. Drej. Ja, så træder du altså til. Træd til. Du skal ikke begynde at bremse, Malle. Så, ja, så skal du altså bruge kræfter. Sådan. Nå. Sofia, du skal helst ikke gå i vejen. Så prøver vi igen. Nej, vi prøver lige igen. Jeg hjælper lige med i gang. Det er nemmere, når man skal ned ad bakken, Malle. Nu går det nemmere. Nu er der et rundt. Flot. Flot, Malle. Hej. Kommer helt ud til noget, det er kommet til at dreje for skarpt. Det gør ikke noget. Men der sker ikke noget. Man skal bare øve sig. Det skal man med alt her i livet, Amalie. Skal man øve sig med mange ting. Jeg kan komme til at Ja, du kan godt. Man skal bare øve sig, skat. Ikke? Og så den cykel, kom. Den er også lidt for lille. Ja, du skal lige have den der derhen. Så, så fart på. Fart på, skat. Du skal ikke være bange for at falde. Fart på og træde til. Ja. Ej, altså. Ved du hvad, vi er på en hel parkeringsplads, og alligevel går de i vejen for hinanden. Ja, du vil bare løbe. Du skal lige passe på, når Amalie cykler sig. Kom så, Amalie. Så kør rundt. Drej rundt. Godt, Amalie. Kom så, så drej du til. Nu skal du altså ned ad bakken. Kom så. Kom så, Malle. Jeg kan aldrig, når jeg drejer. Jeg kan aldrig dreje, mor. Nej, men det lærer du, skat. Skal jeg prøve igen? Ja. Godt. Lige så gode bier til det som sidste gang. Så kører du, Malle. Så flot, Malle. Så gør det. Så kører ned ad bakken. Bare husk at bremse ned ved vejen. Du kører bare, Malle. Du er 8 år lige om lidt. Du kan sagtens cykle. Du skal finde balancen, Malle. Så kører du bare. Ikke? Ej, hvor er du god, Malle. Du skal ikke være bange. Så flot. Sker ingenting. Ej, min øjne løber vand. Okay. Altså, jeg ved ikke, jeg får altid min øjne løber vand. Ja. Nå, Malle, vil du prøve igen? Så skubber jeg dig op ad bakken, så kan du prøve at køre ned ad bakken igen. Så er det snart Sofias tur. Kom. Træd til. Kom så. Kom så, Malle. Træd til, du skal hjælpe mig. Træd til, skat. Så kører du. Åh, det er lidt hårdt. Det er faktisk lidt hårdt at lære børn at cykle, synes jeg. Nej, har du sat Carla på et træ eller en busk, Sofia? Du skal lige passe på, at hun ikke kan komme fri. Du skal lige holde øje med en skat, ikke hun kunne komme fri af busken. Jeg må altså hellere lige hjælpe med. Åh, her skal jeg hjælpe dig. Skat, du skal bare tage det roligt. Kig på mor, du skal nok lære dig, så drej rundt. Man skal simpelthen bare øve sig, skat. Det er det eneste, der handler om, det er at øve sig. Godt, Malle. Bliv ved, Malle. Tag den ned ad bakken, Amalie. Sofia, gå væk. Nå. Vil du ikke ned ad bakken? Træ til. Det er fordi, du lader den gå lidt i stå, cyklingen. Du skal blive ved at træde. Du skal blive ved at have fart på. Det er fint nok, Malle. Jeg synes, du er dygtig. Ikke?
Fordi du har heller ikke cyklet i et halvt år, eller hvornår det sidste var, vi cyklede 3 måneder siden. Vi skal lige i gang, så. Hun skal lige lære det. Det er også en lille cykel. Du må have en til din fødselsdag, Malle. Men det er jo meget godt at øve sig på Sofias cykel først. Ej, hvad er du god nu, Malle? Sofia, har du set Amalie nu? Bare så... Er hun ikke god? Ja, så er det, det er din tur nu. Hun skal lige ned ad bakken. Bare tag den ned ad bakken, skat. Okay. Ej, det kan godt være et område her, hvor der ingen bil er. Så vi kan øve os. Godt, og du har lært at bremse. Lav hjulspor, hva' Malle? Du er sej, skat. Okay. Tager du så hunden? Jeg tager cyklen, skat. Så tager du hunden. Den er lidt tung, fordi jeg skal også... Så skal du lige dreje. Ja, du skal ikke være bange, skat. Der er ikke noget at være bange for. Kom, op med fødderne. Der er ikke noget at være bange for. Jeg hjælper dig op ad bakken. Op med fødderne, skat. Så. Drej rundt. Drej op. Nej, nej, nej. Der sker ikke noget. Så. Så kører vi op ad bakken. Du er træet, Sofia. Jeg giver ikke slip. Det lover jeg dig. Ikke? Først her prøver jeg at give slip, ikke? Du skal ikke være bange. Træ rundt, træ rundt. Du kunne sidst træ rundt. Ja. Nej, så går du bare ned. Der sker ikke noget, skat. Okay, vi aftaler, at jeg holder fast i dig hele tiden heroppe, indtil du siger, at jeg må slippe. Okay? Så prøver vi, Sofia. Du siger, når jeg må slippe. Træd til. Det er ikke mig, der skal skubbe dig, skat. Det er dig, der skal træde. Træder du? Okay. Nej, nej, jeg har dig. Det var så lige, hvad de siger. Jeg slipper kun, når du siger, jeg må. Jeg skal være nede af bakken. Vil du nede af bakken? Jeg kan altså ikke mere, skat. Det er virkelig hårdt. Puh, skal jeg lige prøve ned af bakken? Ja. Okay. Så, vi kører lige ned af bakken, Malle, så får du altså cyklen, fordi... Du bliver bange. Nej, man skal ikke være bange. Der er ikke noget at være bange for. Kom. Nej, altså, jeg kan da ikke løbe så stærkt. Så... Så er Mage. Nu vil hun ikke mere. Ej, har du sat den på støtfoden? Ej, jeg kan høre en kat, der siger miau. Prøv at høre, der er en katkilling. Den er stor. Ej, jeg tror altså ikke, du skal gå til den med Carla. Det er altså en ret stor kat. Man ved ikke, om katte gør hunden noget. Det er altså en ret stor kat. Det skal altså ikke... Jeg tror ikke, I skal gå til Carla. Katte kan ikke lide hunden. I hvert fald ikke alle katte kan lide hunden. Nogen kan godt. Du skal ikke være bange, skat. Vi går bare ikke over. Nå, Amalie, du skal tage cyklen. Sofia, du skal lade katten være. Du kender ikke katten, skat. Kom. Den var nuttet, skat. Men man kender ikke katten, om de river, hvad? Det er simpelthen, at jeg ikke skal røre hunden ud for en supermarked. Tag du den op, Malle. Ej, det er altså hårdt at lære at cykle. Det er lidt hårdt. Også lidt hårdt for forældrene. Det er lidt hårdt. Hvad siger du, Carla? Nå, hun bliver ved at miau, den kat. Nå. Kom så, Malle. Nu skal jeg være der lige i gang. Så. Fart på, Malle. Sofia, vil du være sød eller være gået i vejen? Det er lidt hårdt hele tiden at skubbe Malle i gang. Så prøver vi igen. Så tag hunden, skat. Nå, jeg skal både holde hund og skubbe dig i gang. Vi prøver. Kom nu, Malle, i gang. Op med pedalerne. Lad med fødderne. Sådan. Træd til. Kom her, Sofia. Sofia, undskyld. Det var ikke for at lyde sur. Sofia, kom. Sofia, vil du en tur med ned penge? Du skal altså ikke gå hjem alene. Nu er vi sammen, skat, ikke? Godt. Vil du så lige holde Carla et øjeblik? Jamen, vent lige på Amalie, skat. Kom. Hun går heller ikke. Kom så, Sofia. Kom over til mor. Så går vi ned på engen og hygger os. Hej, hej.